Lad os glemme, at det gør lidt ondt. Du giver mig lyst til at gøre noget dumt. Uden helt at vide, hvad det betyder. Og jeg kan se, at du er professionel livsnyder. Altså, hvad sker der? Mit navn er Maria. Jeg blev født i 1833, hvilket nu må være meget længe siden. Jeg levede som normal pige på en gård, hvor jeg havde det yderst fortræffeligt. Da jeg var lille, var mit yndlingssted frugthaven ved den gård, hvorpå jeg boede. Her stod mange flotte gamle træer, som ikke havde andet formål end at bære de æbler, de selv bragte til liv. Men de var rene. De havde aldrig brudt det bud og formål, Gud havde givet dem i livet. Da jeg blev lidt ældre, endnu husker jeg dog ikke, hvor gammel jeg var, flyttede vi ind til stedet. Trods de skønne bygninger skulle det aldrig blive det rigtige omgivelse for mig. Jeg savnede landet. Da jeg var 16, mødte jeg Esben. Han var en god mand med hjertet på rette sted, men vores forhold gik imod min forældres vilje. Esben og jeg besluttede derfor at hemmeliggøre vores kærlighed. Vi sendte hinanden breve og så kun hinanden en sjælden gang. Men jeg blev bange, så trods min kærlighed til Esben besluttede jeg at afslutte vores forhold. Da jeg en aften snemmer ud for at poste brevet med den dårlige nyhed, skulle jeg møde min skæbne. Jeg havde syndet. Jeg husker det kortvarige smerte, der gennemskar mit hjerte, før jeg lå på de kolde brosten. Ej, død er Guds vilje, men død er noget så simpelt som hjertesorg. Jeg døde i 1850, blot 17 år gammel. Mit navn var Maria.